Løjsa, jeg har bygget disse figurer. Ja, jeg tror jeg starter med at vise den her lille herinde. Det var faktisk ikke så svært at lave, det var bare en lille mand, der går ind i en landsby. Cool spot, en gammel figur. Og ham her, han hedder, jeg kalder ham bare for Bobhead. Han har et underligt navn. Det her, det er Beavis, ja. Det er det Kirby, og Link, og Samus, og Mario. Her er nogle meget seje ting. Sonic. Ham kender du nok godt. Og her er Cool Spot. Ham som jeg gik ind i landsbyen. Bare i større udgave, så man kan se bedre, hvordan han ser ud. Og det her, det er en, jeg ikke kan huske, hvad hedder, fra Final Fantasy. Sonic Mario, den lille version, hvilket faktisk, jeg ved faktisk ikke, hvad den tættest på at være. En Mario eller Sonic figur, jeg er lidt i tvivl. For det er jo en hacket version af Mario. Og det er den store Sonic Mario. Det her, det er en Battletoad. Ja, han har et lidt underligt navn. Det får den til at vi kaste mod i det. Det her, det er klæder tingene måske går lidt langsomt med en læs, men fordi at den optager til en stor proces for computeren. Det her, det er LeChuck fra Monkey Island. Det er Rocket Knight, som er en gammel SNES-figur. Og det her er Rystar, som er en gammel SNES-figur. Det her, det er Son Goku fra Dragon Ball. Jeg laver zombien heroppe. Den vil sikkert komme til skade eller dø af at ryge der. Den kommer bare til skade. Ja, de er meget udholdelige, de der. Og hernede af, du kan nok ikke se det, for den indlæser det faktisk. Men hernede ligger, det er faktisk en overraskelse, jeg har valgt. Hvorfor kommer den ikke? Det er en selvfølge, det er fordi den ikke er indlæst. Ja, her kommer den. Ligesom der. Det er en orange spøgelse fra Pac-Man. Lilla. En blå. Og en rød. Det er Pac-Man. Ja, jeg var lige lidt tålmodig, for om lidt så kommer der nogle andre figurer. Nogle figurer fra Mario. Det er Goomba og Koopa. Jeg tror faktisk, de ligger herovre. Jeg er ret sikker.
Det herovre. Jeg tror, de er her nu. Ja, de er her. Beklager, det er computeren, den er lidt lang tid om at læse. Da den optager, hvad der sker på skærmen. Men ja, det her det er Goomba og Koopa. Så. Nå ja, men jeg håber, du synes godt om mine værker. Hej.